بسم الله الرحمن الرحيم. معرفة دين الإسلام بالأدلة، وهو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والخلوص من الشرك وأهله، وهو ثلاث مراتب: الإسلام والإيمان والإحسان، وكل مرتبة لها أركان. فأركان الإسلام خمس: فأركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت الله الحرام. فدليل الشهادة قوله تعالى: شهد الله أن لا إله إلا الله والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ومعناها: لا معبود بحق إلا الله وحده لا إله، نافيا جميع ما يعبد من دون الله إلا الله، مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له في عبادته، كما أنه ليس له شريك في ملكه. وتفسيرها الذي يوضحها قوله تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين، وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. فقوله تعالى: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. ودليل شهادة أن محمد رسول الله قوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. معنى شهادة أن محمد رسول الله طاعته فيما أمر، وتصديقه فيما أخبر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، وألا يعبد الله إلا بما شرع. ودليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد قوله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. ودليل الصيام قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ودليل الحج قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vi er stadigvæk i gang med den her bog, Thalathatul Usul wa Adillatuha, de tre principper og deres beviser. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah tabarak wa ta'ala, må Allah subhanahu wa ta'ala belønne ham, han har nævnt tre principper i den her bog. Den allerførste princip, som vi har gået igennem, det er ma'rifatul abdi rabbahu. Det er at kende sin Rabb, at kende sin Herre. I virkeligheden betyder det at kende den, som man tilbeder. Kende den, som man tilbeder. Og den, som man tilbeder, det kalder vi for hvad? Al-ma'bud. Yani, ma'bud betyder den, der bliver tilbedt. Og ordet Rabb her, det betyder faktisk i virkeligheden al-ma'bud. Den, der bliver tilbedt. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala har lavet prøvelse for os med tilbedelse af hvem vi i virkeligheden tilbeder. Og det er også det, der bliver spurgt allerførst. Det allerførste spørgsmål i graven, det vil være: man rabbuk. Hvem er din herre? Yani, hvem har du tilbedt i den her verden? Hvis han har tilbedt Allah subhanahu wa ta'ala uden at sætte nogle partner ved siden af ham, så vil han sige: jeg har tilbedt Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvis han har tilbedt andre ved siden af Allah, så vil han sige: jeg har tilbedt Allah, og jeg har også tilbedt vedkommende. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte.
Og det andet spørgsmål, som man vil blive stillet i graven, det vil være, Ma dinuk? Hvad er din din? Og det er også det andet spørgsmål, som er den anden princip i vores bog. Det derfor er det vigtigt for hver eneste person at lære sin din med dets beviser. Yani, lære sin din med beviserne og med viden, med at kendskab til det, som man tror på og det, som man praktiserer, og med hvad her det åbenlys, at man er virkelig overbevist over det, som man ved, det, som man tror på, og det, som man praktiserer. Ellers er der kommet, hvis man ikke er overbevist over sin din, så er man ikke en, der praktiserer sin din med viden og med dets beviser. Tværtimod, så praktiserer man din med taqlid. Hvad betyder taqlid? At man efterfølger. Og det værste er, at man efterfølger blindt i forhold til sit din, det kan være virkelig farligt. Fordi i en af de her hadith, hvor der står omkring de spørgsmål, man vil blive stillet i Yawm al-Qiyamah, undskyld, når man bliver lagt i graven, så vil man blive spurgt omkring, hvad er det, noget. For eksempel i den her riwaya, der er, hvad angår munafiq og fajr, han vil blive også spurgt omkring de her spørgsmål. Men han vil sige, ha, la adri, sami'tu an-nasa yaquluna shay'an, fa qultuhu. At han vil sige, ej, ha, jeg ved ikke, jeg har bare hørt folk, de plejer at sige noget, så jeg har bare sagt det samme. Yani, han har ikke praktiseret sin din ud fra viden og beviser, men han har praktiseret sin din bare på grund af, at han har hørt folk, de har haft en bestemt form for tro, de har sagt nogle ting, så det er det, som han har praktiseret i sit liv. Og som jeg også har sagt til jer før, at taqlid, det er fint nok, man laver taqlid i fiqh, men i usuluddin, i islams fundamentale principper, der kan man ikke lave taqlid. Der skal man konkret vide, hvad man tror på. Der skal man vide, hvad jeg praktiserer. Og man kan heller ikke sige, at alhamdulillah, jeg er blevet født i en muslims hjem, så er det nok for mig, at jeg er en muslim. Men hvis man ikke ved, hvad man praktiserer, man har ikke haft overbevisning over sin egen tro og over sin egen din, og man har ikke haft viden på de beviser, som vores din er baseret på, så er man i virkelighed i en farezone. Selvom hvis han har troet på det en gang i livet, selv hvis han havde troet på det, før han kom i pubertetsalderen, men hvis han har lavet taqlid, hvis han praktiserer kun det, som han har hørt herfra og derfra, så er det virkelig farligt. Derfor er det vigtigt, at man kender sig til de her tre usul og de her tre principper. Og det er derfor, at Sheikh Rahimahullah, han har virkelig gået i dybde med og virkelig sørget for, at hver eneste princip, han nævner, og hver eneste mas'ala og lovkendelse, som han nævner, så nævner han også dets bevis. Fordi uden bevis, så følger man andre ting. Men med bevis, så følger man Allah subhanahu wa ta'alas din på den måde, som Allah subhanahu wa ta'ala har forlangt for os, at vi tror på. Sheikh rahimahullah, han siger, al-athlu thani, den anden princip, ma'rifatu din al-islam bil-adilla, at kende din al-islam, den islamiske tro, eller islamiske overbevisning, eller den islamiske religion, eller islamisk din, med dets beviser. Hvad er islam? Hvad er islam? Er der nogen, der kan sige, hvad er islam? Det her, det er en typisk spørgsmål. Hvis man stiller nogle folk det her spørgsmål, hvad er islam?
så vil man få mange forskellige svar. Især vores unge generation, hvis man spørger dem, hvad er islam, så vil de sige, islam det betyder, at man tror på Allah, man tror på Koranen, man tror på Muhammad. Det er en typisk svar, man vil få. Man havde lavet en undersøgelse nogle år tilbage, blandt unge muslimer, der går på gymnasiet, hvor det her det var et typisk svar. Næsten over 70% havde svaret det her, at man tror på Allah, man tror på profeten, og man tror på Koranen, og man praktiserer sin din. Det her, det er hvad? Islam. Men det er sørgeligt, at mange ikke kender definitionen af deres egen din. Og det er ikke kun sørgeligt, det er en musibah. Sheikh rahimahullah, han nævner, hvad er islam? هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بطاعته بطاعة والخلوص من الشرك. إسلام ده استسلام. إسلام betyder استسلام. استسلام betyder at underkaste sig, at være underdanig. Underkaste sig hvem? Allah. Med at-tawhid, med Allahs enhed, og at adlyde ham. Være underdanige til Allah ved at adlyde Allah subhanahu wa ta'ala og have afsky fra shirk. Nu nævner jeg al-khulus min shirk, at have afsky fra shirk. I virkeligheden, i den her bog, som jeg har, der står der al-khulus min shirk. Men i mange andre visioner, så står der al-bara'atu min shirki wa ahli. Så derfor dem, som har al-khulus min al-shirk, så kan de godt rette den, fordi al-khulus, det betyder at gå ud fra shirk, at man går ud fra shirk. Man laver ikke shirk, men man har lavet shirk, men man har gået ud fra det. Men i den autentiske vision, så står der al-bara'a min al-shirk, yani man tager afstand, og man har afsky fra ashirk. Og dem, som begår ashirk. Så islam, det er at underkaste sig Allah med at-tawhid, med hans enhed, og at underkaste sig og at være lydig over Allah subhanahu wa ta'ala, og have afsky fra ashirk og dem, som begår ashirk. Og når jeg siger det her med al-bara'a, yani at man har afsky og tager afstand fra ashirk, så passer det også det bevis, som Sheikh rahimahullah har nævnt i den her bog, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ. Da Ibrahim, han sagde til sin far og til sin folk, at jeg tager afstand, og jeg har afsky fra det, fra jer og det, som I tilbeder. إلا الذي فطرني undtagen den, som har skabt mig. Så islam, det betyder hvad? Istislam lillah, at man underkaster Allah med at-tawhid, og man adlyder Allah subhanahu wa ta'ala, og man tager afstand og afsky fra shirk og dem, som begår shirk. Ordet islam, når vi nævner ordet islam, så nogle gange, så menes der den generelle form for islam, og nogle gange menes der en bestemt form for islam. Og andre gange faktisk, så betyder det noget helt tredje. For eksempel, når man siger islam og iman og ihsan, så har det en bestemt betydning. Men normalt ud af islam, så har det to betydninger. En generelt og en specifik betydning. Den generelle betydning af islam, det er det budskab, som Adam alaihi salam, fra Adam alaihi salam til den sidste profet, som er Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alle profeter de kom med, det samme budskab, som vi kalder for hvad? Al-Islam. Og det er det, som vi kalder for
den generelle form for den generelle form for islam. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han har nævnt det her om ikke kun mennesker, men også dem, som er levende væsener, men ikke er mennesker. Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt, at de har også islam i sig. Og for غير دين الله يبغون, er det en anden din end Allah subhanahu wa ta'alas din, de ønsker. وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ. Til ham har underkastet alt det, som der er i jorden og himlen. Subhanallah. Yani alle levende væsener, om det er mennesker eller det er ikke mennesker, de alle sammen har lavet islam og islam og underkastet sig Allah subhanahu wa ta'ala. Så generelt islam, når vi siger islam, og vi mener den generelle form for islam, så er det det budskab, som Allah subhanahu wa ta'ala, han har nedsendt gennem alle profeter fra Adam alaihi salam til profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og det er den, det budskab, som Allah subhanahu wa ta'ala har sagt omkring i Quran al-Karim, muhammalaha al-insan. Allah subhanahu wa ta'ala havde bragt det her budskab til alle skabninger, men skabningerne de nægtede, fordi det var en virkelig stor ansvar, undtagen mennesket, muhammalaha al-insan. Mennesket, det er bare det her budskab. Og inna dina inda Allahi al-islam, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger os, at sandelig den din, som er accepteret hos Allah, det er hvad? Det er islam. Så islam, den generelle form for islam, det er alle, det budskab, som alle profeter kom med, fra Adam alaihi salam til profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og den pacifikke form for islam, når vi siger den pacifikke form for islam, så betyder det at kende den islam og det budskab, som kun vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam han kom med. Så når man normalt siger islam versus kristendom eller jødedom, så betyder det ikke den generelle form for islam, men så plejer det at betyde den bestemte form for islam. Det budskab, som vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam han kom med. Og det skal også understreges, at selvom der er to former for islam, den generelle form for islam og den pacifikke form for islam, så dem, som har troet på den generelle form for islam, de vil ikke få succes i den her verden eller næste verden, efter den pacifikke form for islam er kommet, og den er blevet bragt til den. Derfor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam han har sagt, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma wala yahudi wala nasrani thumma la yu'minu bi illa akabahu Allah fi an-nar. At der ingen der hører omkring mig, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam han siger, at ingen personer, om det er en jøde eller kristen, der hører omkring mig og mit budskab, og han ved, at profet sallallahu alaihi wasallam er Allahs sende bud, men han tror stadigvæk ikke på Rasul sallallahu alaihi wasallam og det budskab, som han er kommet med, men Allah subhanahu wa ta'ala, han vil kaste vedkommende i ilden. Så derfor, hvis man tror på den generelle form for islam, men man ikke har troet på den pacifikke form for islam, så har man ikke frelst sig selv fra ilden. Frelsen fra ilden, det sker kun, hvis man tror på den pacifikke form for islam, som vores, det budskab, som vores elskede profet sallallahu alaihi wasallam, han kom med. Med hans budskab blev andre tidligere budskab, de blev annulleret. Så islam, det er, at man underkaster sig Allah med at tawhid. Med at tawhid, Allahs enhed. Man underkaster Allah subhanahu wa ta'ala med Allahs enhed. Og hvad betyder at tawhid her? At tawhid i det her sammenhæng,
så betyder det både at tawhid al-rububiyya, tawhid al-uluhiyya og asma og sifat. Alle former for tawhid er inkluderet i det her, den her definition. Når vi siger, at underkaste sig Allah med at tawhid, så betyder det, at alle tre former for tawhid, at man tror på Allah en i sine handlinger, og man tror på Allah er alene, der kan blive tilbedt, og man tror på de navn og egenskaber, som Allah subhanahu wa ta'ala har fortalt om sig selv. Derefter så siger Sheikh al-Islam, وَالْإِنْقِيَادُ لَهُ بِطَاعَ. Og man underkaster sig, er underdanig over for Allah, med at adlyde ham. Og derfor Allah subhanahu wa ta'ala har gentagne gange nævnt det her i Quran al-Karim. For eksempel, Allah subhanahu wa ta'ala han siger, قُلْ أَطِيعُ اللَّهَ وَأَطِيعُ الرَّسُولِ. Sig til dem at adlyde Allah og adlyde hans sendebud. For innama alayhi ma hummil wa alaykum ma hummiltum. At I skal være lydige over for Allah og hans sendebud. Hvis I nægter og vender om og ikke er lydige over for Allah og hans sendebud, så er sendebuds opgave kun at bringe budskab videre til jer, og jeres opgave det er at acceptere det budskab, som de er kommet med. Og det næste punkt, som han har nævnt i definitionen af islam, hvor bara'atu min ash-shirki wa ahli. At man holder sig væk på afstand, eller man tager afsky fra ash-shirk, at sætte partner ved siden af Allah i hans tilbedelse. Det er derfra man tager afsky, også fra dem, som udfører ash-shirk. Og man tager afsky fra at-tagut. Hvad er at-tagut? At-tagut betyder alt det, som der bliver tilbedt for uden Allah subhanahu wa ta'ala. Det kalder vi for hvad? At-tagut. Så islam er blevet defineret med tre ting. Ordet islam er defineret med tre ting. Den allerførste det er istislamu lillahi bitawhid, man underkaster Allah subhanahu wa ta'ala med at tawhid, Allahs enhed. Det andet det er inqiyadu lillahi bita'a, at man underkaster sig Allah ved at adlyde Allah subhanahu wa ta'ala. Og den tredje det er al-bara'atu min ash-shirki wa ahli, at man har afsky for ash-shirk og dem som begår ash-shirk. Og når vi ser det her, den her definition af islam, så vil vi også kunne se, at shahadatain har præcis samme mening og samme betydning. Når vi kommer til shahadatain, så skal vi nok påpege det, inshallah. Den her din islam, som Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt et budskab gennem vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, det er ikke kun på én stadie. Den har forskellige stadier. Og det er det, som Sheikh rahimahullah nævner, وَهُوَ ثَلَاثُ مَرَاتِب. Islam er tre stadier. Den allerførste, det er islam. Det andet, det er al-iman. Og den tredje, det er al-ihsan. Al-islam, iman og ihsan. Det er tre stadier for vores din. Og når en person, når vi siger, at islam, så betyder det, at en, der praktiserer islam, at han er muslim. Og når vi siger iman, en, der er mu'min, så er han troende. Og ihsan, det er, at det er dem, som er muhsinun, dem, som har praktiseret al-ihsan. Så derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger også i Quran al-Karim, hum darajatun inda Allah. Det er forskellige stadier hos Allah. Alt er ikke på samme niveau. Det er forskellige niveauer. Folk er forskellige i deres praksis. Folk er i forskellige niveauer. Ligeledes deres din er i forskellige niveauer. Den allerførste, det er al-islam. Hvad er islam? Islam, det er de handlinger, som man udfører, og man kan se dem. Det er shahadatain og de andre islams søjler. Og hvor mange søjler har islam? Fem søjler. I vil sige, husker
Forbandum arkanul islami khamsun. At Islam har fem arkan. Den allerførste, det er shahadatain, og den anden, det er at opretholde as-salah, iqamatu salah, ita'u zakah, tredje, det er at man giver zakah, og fjerde, det er siyam ramadan, faste i ramadan, og det femte, det er hvad? Hajjul bayt, dem som har råd til det. Det her, det kalder vi for islam. Hvis en, der praktiserer de her handlinger, så er han hvad? Muslim. Og iman, hvor mange arkan er der i iman? Seks arkan. Det er rigtigt. Hvilken arkan er der? At tro på Allah, tro på engle, tro på hans kutub, bøger, tro på sine pude, tro på den yderste og den sidste dag, og tro på al-qadr, som vi oversætter med, og skæbne. Og dem, som har tror på de her seks søjler, dem kalder vi for hvad? Mu'min. At han er troende. Så med islam og iman, så er man hvad? Mu'min og muslim. Og en praktiserende muslim. Og ihsan, det er maqamul muraqabatullahi jalla jalaluh. At man ved, at Allah subhanahu wa ta'ala, han er der. Og han overvåger en. Det er det, som vi kommer til senere hen, hvor Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han siger, ihsan an ta'budu allaha ka annaka tara, fa illam takun tarahu, fa innahu yarak. At tilbede Allah med at have tiltro, som om du ser ham. Og hvis du ikke kan få den her stadie, så den anden stadie, det er hvad? Ka annahu yarak. Som om det er ham, der ser dig. Så subhanallah, hvis et menneske ser en, man er i gang med at bede, og der kommer en bror, lige pludselig så kommer der lidt mere khushu i en salat. En gang imellem, det kan ske, men hvad hvis man har den her følelse, og man har den her overbevisning, at det er min skaber, som har skabt mig, som gerne vil have, at jeg skal tilbede ham. Det er ham, der ser mig. Subhanallah. Så hver eneste stadie af islam har deres egen arkan, egen søjler. Og islam har fem søjler. Og det er dem, som Sheikh Rahimahullah han har nævnt med deres beviser. Og hvad er bevis for den allerførste søjle? Shahadatu an la ilaha illallah. Deres bevis, det er shahidallahu annahu la ilaha illallah. لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. At Allah, hans engle og dem som har viden blandt folk fra himlen og jorden, de har bevidnet, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt undtagen Allah. Og så nævner han igen لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Der er ingen, der har ret til at blive tilbedt undtagen den stærke og den vise. Så alle sammen, både Allah har bevidnet, og englene, som bor i himlen, de har bevidnet, og alle de skabninger, som Allah har skabt, de har bevidnet, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt, undtagen Allah subhanahu wa ta'ala. Hvad betyder la ilaha illallah? Der er mange, der siger, at der er ingen Gud undtagen Allah. Men i virkeligheden betyder det la ma'abuda bihaqqin illa Allah. Der er ingen, der har ret til at blive tilbedt med sandheden undtagen Allah. Ingen, der har ret til at blive tilbedt med sandheden undtagen Allah. Men se, mange gange folk, de oversætter la ilaha illallah, men oversættelse, den er helt forkert. Hvis jeg ikke skulle være helt på siden, så er den helt gal. Fordi la ilaha illallah betyder ikke, at der er ingen Gud undtagen Allah. La ilaha illallah betyder, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt undtagen Allah. Det fire ord, la, det betyder nej. Ilaha, dem som har ret til at blive tilbedt. Ikke også? Og så illa, det undtagelse. Og Allah,
Det er fire ord. Ordet la her i la ilaha illallah, det er generelt. Og ligeledes gælder det ilah, ordet ilah, det er ubestemt. Når noget der er ubestemt, så er det generelt. Der er ingen former for, hvad hedder det, ilah. Ilah, det er en, der bliver tilbedt. Og den, som bliver tilbedt, hvordan kan vi se, at en, der bliver tilbedt? Fordi når man tilbeder en, så tilbeder man vedkommende med kærlighed og frygt og håb. De tre elementer i tilbedelse. Kærlighed, frygt og håb. Når man tilbeder noget, så tilbeder man vedkommende med kærlighed. For eksempel, man tilbeder sin skaber af kærlighed til ham, fordi han har skabt mig. Og han har givet mig alt det, som jeg har. Syn, hørelse, andre værtslige goder. Og håb, frygt. Jeg frygter min skaber. Han vil blive vred, hvis jeg ikke tilbeder ham. Hvis jeg ikke adlyder ham. Jeg frygter hans straffe i den her verden og i den næste verden. Og raja, håb. Håb i hans store barmhjertighed og belønning. De tre elementer i tilbedelse. Hvis en person han tilbeder, for eksempel en idol, ja, en Buddha for eksempel, med de her tre elementer, han har frygt af Buddha, at han Buddha bliver sur, ikke også? Eller han har kærlighed til det, eller han har håb fra, at han vil få noget ud af at tilbede det, så kalder man det for tilbedelse. Men la ilaha, der er ingen, der har ret til at blive tilbedt, illallah, undtagen Allah. Og det her, det er blevet, hvis jeg skulle sige det, så kunne jeg sige til jer, at næsten hver eneste side i Quran al-Karim har de her ord. Gentagne gang. Allah subhanahu wa ta'ala påminder os til at tilbede kun Allah subhanahu wa ta'ala alene. Og der er nogen, desværre, Asha'ira og Maturidiyya og andre vildledte grupper, som har nævnt det her, hvor de nævner ordet ilah i stedet for den i stedet for oversat ilah med al-ma'bud, den som bliver tilbedt, så siger de ilah betyder ar-rab, skaberen. Den som kan gøre forskellige ting, den som har forsynet, den som har skabt, den som har opretholdet. Det er den som de mener med ordet ar-rab, med ilah, undskyld. Derfor så hvis der er nogen, der begår shirk, så hos dem er han ikke mushrik. Hvorfor ikke? Fordi han har jo ikke begået shirk. Fordi selvom han har tilbedt noget andet ud over Allah, i deres definition, det er ikke shirk. Så derfor jeg sagde til jer, at det er virkelig galt at oversætte la ilaha illallah med det. Og vi kan også få bekræftelse det her fra en af de her asha'ira, og det var Sanusi, som har skrevet i sin bog Ummul Barahin, hvor han siger: "Fal ilahu huwa al-mustaghni 'amma siwa wal-muftaqir ilayhi kullu ma 'ada." Ilah, det er den ilah, det er den mustaghni 'anhu 'amma siwa. Al andre, han er fri for dem, han har ikke brug for deres hjælp. Og al andre udover ham har brug for hans hjælp. Det er det, som han skriver. Og det er den største falskhed at oversætte ordet ilah med ar-rab med her. Ellers, hvilken forskel vil der være, og hvordan kunne man sige, at kuffar fra mushrikin, de var forkert på den? Man kunne ikke sige, at de var forkert på den, hvis vi accepterer, at ordet ilah betyder skaber. Eller ar-rab. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt i Quran al-Karim rigtig mange gange, وَلَا إِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرِ لَا يَقُولُنَّ اللَّهِ. Hvis du spørger dem, hvem har skabt jorden og himlen, hvem har skabt jorden og himlen, og hvem har lavet solen og månen til at de går i deres kreds, sandelig vil de sige, at Allah.
Så de nægtede ikke, at Allah var skaber. De nægtede ikke, at Allah, han var Rab. وَلَا إِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ. Selv hvis du spørger dem, hvem har skabt jer, ja, så vil de også sige, at det er Allah. Og der er rigtig mange ayat i Quran al-Karim, der beviser, at mushrikin i Mekka, de plejer at tro på, at Allah, han er skaber. Allah, han er forsyner. Allah subhanahu wa ta'ala, det er ham, som opretholder alt. Så bliver de spurgt, okay, fint nok, hvis I tror på, at Allah subhanahu wa ta'ala, han er skaber, han er khaliq, han er malik, han er razik. Så hvorfor tilbeder I andre? Så sagde de, liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Så den mellemled hos Allah, så de kan få os tættere på Allah. Men pointet er, at hvis man oversætter ordet ilah med arab, med skaber, forsyner, så er der jo ikke noget forskel. Så kuffar fra Quraysh, de havde jo ikke gjort noget forkert i den sens. Men i virkeligheden, så er det en stor fejl, fordi ilah betyder ma'bud, den der bliver tilbedt. La ilaha illallah. At der er ingen, der har ret til at blive tilbedt, undtagen Allah. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala har gentaget en gang sagt i Quran al-Karim, og forklaret det, min ladun hakimin khabir, alla ta'budu illa Allah. At den her Quran, det er fra den vise, den alvidende. Hvad er det? Alla ta'budu illa Allah. I må ikke tilbede undtagen Allah. Tilbedelse tilhører kun Allah. Det er derfor, så siger de, at det er en ijtihad, som wahhabiyya, der har lavet. Eller Sheikh al-Islam, Muhammad ibn Abdul Wahhab, det er hans egen ijtihad. Men subhanallah, hvis man siger, at det er hans ijtihad, så vil jeg spørge, at hvor går alle de her ayat fra Quran al-Karim, som forklar tilbedelse tilhører kun Allah. Men det er ikke en ijtihad, som Sheikh han har lavet, men det er en forklaring, som er fast og gentagende gange forklaret både i Quran og Sunna. Og kom med et eksempel på det. For eksempel Allah subhanahu wa ta'ala han siger: "Walaqad arsalna Nuhan ila qawmihi faqala ya qawmi i'budullah ma lakum min ilahin ghayru." At Nuh alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala han sagde: "Sandelig har vi nedsendt Nuh alayhi salam til hans folk. Han sagde til dem: "Ya qawm i'budullah." Og min folk, tilbed Allah. Ma lakum min ilahin ghayru. Der er ingen andre, der har ret til at blive tilbedt undtagen ham. Så ilah i den her ayah er klar og tydeligt bevis på, at det betyder tilbedelse. Og Hasin bin Abdurrahman, Rasul sallallahu alaihi wasallam sagde til ham: "Kam ilahin ta'bud?" Hvor mange ilah tilbeder du? Yani, hvor mange ilah tilbeder du? Han sagde: "Sab'a." Han sagde, jeg tilbeder 7. Sittetin fil ard, wahedin fil sama. 6 i den her, den på jorden, og en han sidder i himlen. Så ordet ilah, så Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han sagde: "Faman dhal ladhi ta'iddu li raghbatik wa li rahabik." Hvem er det, som er mest berettiget? Og hvem er den, som du frygter mest, og har håb i mest? Så sagde han: "Alladhi fi sama", ham som der er i himlen. Fordi han ved inders ind, at det, dem som de her idoler, som var på jorden, de kan ikke gavne ham. Så ordet ilah, vores bevismateriale i den her hadith, det er: kam ilahin ta'bud, hvor mange ilah tilbyder du. Ordet ilah her også er blevet nævnt til den, som bliver tilbedt. Så ilah, det betyder i virkeligheden den, som bliver tilbedt. Så la ma'buda bihaqqin illa Allah. Der er ingen, der har ret til at blive tilbedt undtagen Allah. Så vil jeg sige, okay, hvor har I haqqin fra? Så vil jeg sige, at haqqin, det har vi fra, at la i på arabisk, i ren arabisk grammatik, det kalder vi for la an-nafiya lil jins. Det er, det benægter en hel gruppe, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt.
så er det en meget almindelig fænomen i den arabiske grammatik, at man gemmer, man nævner ikke hele sætningen, men man gemmer en del af sætningen. Og det er sket rigtig mange steder, både i den arabiske poeti og også i Koran, også selv i gamle dage, araberne plejer at gøre det. Fordi det er obvious. Det er meget klart og tydeligt. Så derfor så nævner man den ikke, men gemmer den væk. Og præcis det, som der er sket her, la ilaha illallah, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt undtagen Allah, og det er derfor, hvor er det anden del hen, det er haq, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt med sandheden undtagen Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er ikke noget fremmed i den arabiske grammatik og sprog. Og det her, det er også kernen i Rasulullah alayhi wa sallams budskab, at Rasulullah alayhi wa sallam blev nedsendt for at oprette folks forbindelse til Allah, at få folk til at tilbede Allah jalla jalalu. Og alt det andet, der blev tilbedt dengang, også i dag, udover Allah, det er hvad? Det er falsk. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala siger i Quran al-Karim, ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ. Det er fordi, at Allah, han er eneste sandhed. وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ بَاطِلِ الْبَاطِلِ. At alt det, som de tilbeder for uden Allah, det er hvad? Falsk. وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. Allah, den han er ophøjet og den store. Det her kan vi sige, at med det her kan vi sige, at definitionen for la ilaha illallah, det er hvad? La ma'buda bihaqqin illallah. Der er ingen, der har ret til at blive tilbedt med sandheden undtagen Allah. Og så nævner han Sheikh Rahimahullah et bevis på, ولا شريك له في عبادته كما انه ليس شريك في ملكه. Når han ikke har en partner i sin herskab, så har han heller ikke partner i sin tilbedelse. Tilbedelse tilhører kun Allah. Når Allah subhanahu wa ta'ala, han ikke har nogen partner i sin herskab, så har han heller ikke partner i hvad? Sin tilbedelse. Partnerskab, det kan være to slags. Det kan være enten noget, vi kalder for musha' eller ghayr musha'. Musha', det er hvad? Det er for eksempel eller ikke musha', det er for eksempel, der er to partner, de har to forskellige ting fælles, men de ved præcis, hvad det er deres. For eksempel to partner, de har fem biler sammen. Den ene har to, og den anden har tre. Så derfor, selvom de er sharik, men deres egen del, det er meget klart og tydeligt. Eller det kan også være ghayr musha', eller det kan også være musha', det vil sige, at de har fem biler i alt, der er ikke nogen, der ved, hvem der ejer hvilken bil. Det er bare deres egen alle fem biler, to partnerskab. Så hverken Allah subhanahu wa ta'ala, han har sharik på den ene måde eller den anden måde. Der er ingen, der er partner ved siden af Allah. Hverken på den ene måde eller på den anden måde. Hverken kan man sige, at Allah subhanahu wa ta'ala, han har et partnerskab, hvor den andre også har en partner ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala, og hver eneste har sin egen andel. Og man kan heller ikke sige, at Allah subhanahu wa ta'ala, at Allah subhanahu wa ta'ala har en partner ved siden af ham, na'udhu billah, hvor den anden part også har en del i det, som Allah subhanahu wa ta'ala han ejer. ولو كان تتيافى الله سبحانه وتعالى هنسيا ولو كان معه إله كما يقولون إذا لبتغوا إلى ذي العرش سبيلا. Hvis han havde en anden, der blev tilbedt ved siden af ham, så ville de have fundet vejen til ham, som er på tronen. Yani, at hvis der var nogle andre, der havde ejerskab af verden og os og alt, udover Allah, og hvis der var nogen andre ilah, der var tilbedt for uden Allah subhanahu wa ta'ala, så havde de sandelig sagt,
at vi skal også tilbede den anden. Der var ikke nok med at tilbede den ene, men man skulle også tilbede de andre. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Han er fri for alle de her ting, og han er ophøjet fra de store syndige ting, som de siger. Så når Allah subhanahu wa ta'ala, han ikke har noget partner i hans ejerskab, i hans herredom, så har han heller ikke partner i hans tilbedelse. Det er en form for en måde at understrege det på, at man kan heller ikke tilbede andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er gentagne gange, hvor Allah subhanahu wa ta'ala har sagt i Quran al-Karim, قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ سَلِّي مِنْ صَلَاةِ مِنْ ritualer, مِنْ liv, مِنْ død. Det tilhører alle verdenernes her. Der er ingen partner ved siden af ham. قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي مِنْ ritualer og min salat. Det er noget, som kun Allah har ret til. وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي. Mit liv og min død. Det er noget, der kun Allah subhanahu wa ta'ala ejer. La sharika lah. Der er ingen partner i hans tilbedelse. وَبِذَلِكَ أُمِرْتْ. Og det er det, som jeg er blevet beordret til. وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ. Jeg er den første, der underkaster Allah subhanahu wa ta'ala. Og bevis på det, det er den her ayah fra surah Zukhruf, som sheikhen nævner, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءُ مِمَّا تَعْبُدُونَ. Da Ibrahim, han sagde til sin far og til sin folk, at jeg er fri for, og jeg tager afstand fra, jeg tager afsky fra det, som I tilbeder. إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيْهَدِينَ. Undtagen den, som har skabt mig, han vil vise mig vejen. وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةٍ فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Han efterladt de her ord i sin efterkom, måske vil de vende tilbage til ham. Og da Ibrahim, han sagde til sin folk og til sin far, hvad sagde han? Han sagde, jeg er fri, jeg tager afstand, jeg afskyer fra det, som I tilbeder, undtagen ham, som har fadrani, yani ham, som har skabt mig. Det her, det er to ting. Den indbærer to ting. Den allerførste ting, fornægtelse, og den anden ting, det er bekræftelse. Fornægtelse er alt det, som de tilbeder. Bekræftelse er tilbede kun ham, som har skabt Ibrahim alaihi salam. Og det her, det er, vi kalder, det er det, som vi kalder for shahada. La ilaha illallah. Præcis samme betydning, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt, undtagen Allah. Det er Ibrahim alaihi salam, han siger til sin far, at jeg har afsky fra det, som I tilbeder, undtagen hvem? Allah. Først nægte alt, og så bekræfte den, som har ret til at blive tilbedt, Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er ham, som vil vise mig vejen. Og Allah subhanahu wa ta'ala lod de her ord i hans efterkom. Og Ibrahim alaihi salam, som vi kalder for Abu al-Anbiya. Hvorfor kalder vi ham for Abu al-Anbiya? Fordi der kom faderen af profeter. Fordi i hans efterkom kom der rigtig mange profeter. Blandt Ismaels efterkom, der kom der vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og Jakobs efterkom, der kom rigtig mange profeter, som vi kalder for Anbiya u Bani Israel. Så i dem havde Allah subhanahu wa ta'ala efterladt de her ord, måske ville de vende tilbage igen. Subhanallah, alle sammen, de gik tilbage til de samme ord, la ilaha illallah. Det er derfor, vi siger, at alle profeter, de kom med den samme budskab fra Allah, at ingen, der har ret til at blive tilbedt undtagen Allah. Det er derfor, da Rasul sallallahu alaihi wasallam skulle give da'wah til de her folk, så sagde han, ja, qul ya ahl al-kitab, ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum. Opbogens folk, kom, lad os være enige omkring de ord, som vi alle sammen er enige omkring, det lige mellem os. Hvad er det? Allah na'budu illa Allah. Det er hvad? At vi ikke tilbeder andre udover Allah.
وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا. Og vi ser der heller ikke nogen partner ved siden af ham. Det samme budskab, som Musa a.s. kom med, Isa a.s. kom med, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kom med, og de tidligere profeter, de kom med. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala siger i den her ayah, det her det er noget, som er fælles mellem os. Vi kan godt være enige omkring en fællesskab, fællesnævner. Så nævner vi, så nævner vi vores uenigheder bagefter. Sådan Rasulullah alaihi wasallam, han havde lavet da'wa til Ahlul Kitab. وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ. Og vi skal heller ikke tage andre rab, andre her, ud over Allah subhanahu wa ta'ala. فَإِنْ تَوَلَّوْ. Og hvis de vender om, efter at det her, at man siger til dem, at det her, det er noget, som vi alle sammen tror på, men vi selvom, hvis de vender om efter det, فَقُولُوا شَهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. Så vær vidner, at vi er muslimer. Ja? Vi er muslimer, der ikke laver shirk. Vi er muslimer, der anerkender tawhid og underkaster kun Allah subhanahu wa ta'ala. Så muslim og ahlul islam er dem, som kun tilbyder Allah subhanahu wa ta'ala og ikke laver shirk med ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. Det her, det er dalil for shahada an la ilaha illallah. Hvad er dalil for shahada anna Muhammad Rasulullah? Det er, at jeg bevidner, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam er hvad? Allahs sendebud. Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner bevis på det. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ. Sandelig der er kommet et sendebud blandt jer. Yani, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, med bevidsthed, sandelig og visselig, der er kommet et sendebud blandt jer. Yani, ligesom jer, et menneske ligesom jer. Ligesom I er mennesker, ligeledes Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt et sendebud blandt jer, som taler ligesom I taler, som går ligesom I går, som, spiser ligesom I spiser. Men det forskel det er, at det er en, der er kommet med et budskab for Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvad betyder det at bevidne, at Rasul sallallahu alaihi wasallam, han er Allahs sendebud? Det betyder ta'atuhu fi ma amar. Det, som han har beordret, at man adlyder det. Det, som han har beordret, man adlyder det. Det betyder, at hvis vi er overbevist over, at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han er Allahs sendebud, så det budskab, som han er kommet med, det er også fra hvem? Allah. Så derfor, at adlyde Rasul sallallahu alaihi wasallam, det er at adlyde Allah. Og i hadith kan også komme, der er også en bekræftelse i hadith, ألا وإنما حرم رسول الله مثل ما حرم الله. التسم رسول صلى الله عليه وسلم هنا كيوت حرام. تلسم نو الله كيوت حرام. يعني تها تها بفيسا بو أت لي لسم يأذل الله سكبي أس أذل رسول الله صلى الله عليه وسلم. بس من إيك أذل رسول صلى الله عليه وسلم. For example, man tror på, at det ikke er obligatorisk for mig at adlyde Rasul sallallahu alaihi wasallam, så benægter man sin shahada, så benægter man sin vidnesbyrde, så er man faktisk ikke muslim. Men hvis man undlader at praktisere, men man ved, at det er Profet sallallahu alaihi wasallam, han har kommet med, han har beordret, men man undlader det på grund af sin egen lyst og begær, så er man stadig mu'min, men naqisul iman, hans iman, den er formindsket og svag. At man adlyder i det, som han har beordret, og det andet, tasdiquhu fima akhbar, og anerkende det, som han har fortalt os, at være overbevist over, at det, som han har fortalt os, det er fra Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi alle de ting, som Rasulullah sallallahu alaihi wasallam er kommet med,
er ghaibiyat, er de ting, som er væk fra vores syn, vi ikke kan se, om det er noget omkring Allah, eller noget omkring Jannah og Jahannam, eller noget omkring det næste liv. Alle de ting, det er ikke noget, vi kan se, men vi er overbevist over, at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han er kommet med det, og det er sandt. Derfor, sahaba, de plejer at sige, nogle af de her sahaba, f.eks. Ibn Mas'ud, han plejer at sige, når han nævnte hadith, qala haddathani sadiqul masduq, den mest troværdige, og den mest, den som man kan tro på, han har fortalt mig. Så derfor, at tro på Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, det er den anden ting, som vi, en person, som har sagt shahada, anna Muhammad Rasulullah, er vigtig for ham at tro på det. Og ikke tvivle på noget som helst, det som han er kommet med. Og det er derfor sahaba, radiyallahu ta'ala wa ta'ala anhum, de vidste, at det som Rasulullah sallallahu alaihi wasallam han er kommet med, det er sandt. Det er derfor, da Abu Bakr as-Siddiq, da han fik mi'raj, ved I hvad? Det er natterejsen op til himlen. Og han kom tilbage til den her verden, og han fortalte dem, at han havde været til Jerusalem, og derfra til himlen. Så fik kuffar fra mushrikin, de fik ikke mulighed til at lave krig med Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Så hvordan kan du gøre det på en nat? Det er umuligt. Hvor mange vinduer er der? Hvor mange søjler er der? De begynder at stille sig nogle spørgsmål. Så sagde de, i dag kan vi få hans venner til at gå væk fra ham, og vi kan bevise, at han er en løgner. Astaghfirullah. Så kom til Abu Bakr og sagde, at din ven, han har sagt, at han på en nat har han været til Jerusalem, og han har været op på himlen. Så sagde han, at hvis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har sagt det, så er det sandt. Så undrede de rigtig meget, hvordan kan du sige det her? Han sagde, jeg tror på noget, der er mere vidunderligt end det her. Så hvorfor skulle jeg ikke tro på det her? Men subhanallah, det er derfor, man kalder man ham for Siddiq. Dem, som har troet på Rasul sallallahu alaihi wa sallam i virkeligheden. Og Abu Huraira, da han hørte det her, den her beretning fra Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, at Isa alaihi wa sallam, han ville vende tilbage igen, så Abu Huraira, han sagde til sin efterkommer, at hvis I møder ham, så giver ham min assalam, uden at tvivle på noget som helst. Så det andet ting, det er, at uden at tvivle på det, som Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam har fortalt os, og han er kommet med, det er en del af hvad? Shahada, anna Muhammad Rasulullah. Wa ijtinabu, ma anhu naha wa zajar. Det som Rasul sallallahu alaihi wasallam har advaret os imod, det skal man holde sig væk fra. Yani alle de ting, som han har sagt, det er haram for os at udføre, det holder vi væk fra. Wa ijtinabu ma anhu naha wa zajar. Wa zajar. Zajar betyder, han har advaret med stærke ord. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Det som Rasul, han har givet jer, tag imod den. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. Og det som han har advaret jer imod, hold jer væk fra det. Så alle de ordre, som Rasul sallallahu alaihi wa sallam har givet os, det skal vi praktisere. Og de ordre, som han har advaret os imod, at vi ikke må gøre, det skal man holde sig væk. Hvad angår, hvis en person, han ikke holder sig fra de ting, som Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har advaret imod, kan vi sige, at han er muslim? Det kommer an på, om han nægter det, at det er Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har advaret imod. Hvis han nægter det, at det er på grund af Rasul sallallahu alaihi wa sallam, og han skal ikke adlyde ham, så er han ikke muslim. Men hvis han ved, at han skal adlyde Rasul sallallahu alaihi wa sallam, men på grund af lyst og begær, han ikke gider følge efter det, men han vil gerne følge sin egen nafs, så er han stadig mu'min, men naqisul iman, hans iman, den er svag og svækket. Og den sidste og ting i shahada, det er, وَاللَّهَ يُعْبَدُ اللَّهِ إِلَّا بِمَا شَرَعَ. Og man må ikke tilbede Allah, undtagen det, som han har
sagt, at det her, det er sharia. Og det er tilladt. Man må ikke tilbede Allah med sin egen lyster, sin egen begær, sin egen måde. Der er nogen, altså jeg vil sige til jer, at en tilbedelse, for at være en tilbedelse, den har to betingelser. Hvilken to betingelser det er, er der til en tilbedelse? Intention, og det er i overensstemmelse med Koranen. Det er rigtigt. Der er to betingelser for en ibadah, til en tilbedelse. Den ene betingelse, det er, at ikhlas, en snige, at man udfører det kun for Allahs skyld. Og det andet, det er et tibar, at man udfører den her handling ved at efterfølge profet sallallahu alaihi wasallam. Mange gange så hører vi folk at sige, at der står ikke nogen steder, at det er haram. Det står ikke nogen steder, at vi ikke må. Så spørgsmålet er, at for eksempel en person, han laver as-salah. Han siger Allahu Akbar. Ikke også? Og siger at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. As-salamu alayka ayyuhan nabi. Hvad vil I sige? Forkert. Hvis jeg siger at-tashahud, og jeg sidder i at-tashahud og begynder at sige alhamdulillah, rabbil alamin, ar-rahman, ar-rahim, malik, yawm al-din. Hvad vil I sige? Tak, hvor kan noget galt med imams hoved? Det samme, hvad hedder det her, jeg vil spørge, hvor står det, at man ikke må? Der står ikke nogen steder, at man ikke må det. Det er derfor, at det er vigtigt at vide, at hvorfor gør vi det? Fordi Rasul sallallahu alaihi wa sallam har gjort det på den måde. Rasul sallallahu alaihi wa sallam har reciteret fatiha i qiyam. Og det er tashahud, at tahiyyatu lillah. Ikke også? Og ligeledes, hvad hedder det, fungerer det med alle handlinger. At Rasul sallallahu alaihi wasallam, når han har gjort det på en måde, og han har sagt, det her det er tilladt, og det er sådan, det skal gøre, så er det en sharia. Hvis han har ikke gjort det, så er det ikke en del af sharia. Så bliver det til hvad? Bid'ah. Wa alla yu'badu Allah illa bima shara. Og det er en del af vores shahada, at man tilbeder Allah med kun det, som Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har sagt, det er en del af sharia. Så shahada anna Muhammad Rasulullah, det betyder, at man adlyder Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i det, som han har beordret os. Og man tror på det, som han har fortalt os. Og man holder sig væk fra det, som han har advaret os imod. Og man tilbeder Allah kun gennem det, som Rasul sallallahu alaihi wasallam har vist os og sagt, det er en del af sharia. Det er hvad? Shahadatu anna Muhammad Rasulullah. De her fire ting. Så nævner Sheikh al-Islam, rahimahullah, beviser på andre søjler af islam. Det her, det var den vigtigste søjle af islam, det er shahadatain. Den anden søjle, det er as-salah. Den tredje, det er zakah. Og det er dem, som han nævner her i den her ayah, at bevis for as-salah og zakat, det er وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَى وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمِ. Og de bliver kun beordret til, at de skal opretholde salat og give zakat. Fra surah al-Bayyinah. Den her ayah, den beviser på as-salat og zakat. Og jeg kan sige til jer, der er rigtig mange ayat i Quran al-Karim, der viser og beviser på as-salat og zakat. Det er hvad? Det er hvad? Islams søjle. Og nogle af de vigtigste handlinger i islam. Så nævner han bevis på as-siyam, faste. At det er også en arkan, en af arkan i islam. Det er, ja, ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykum as-siyamu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. Og I som tror, og siyam og fasten, den er foreskrevet jer, ligesom den var foreskrevet de tidligere generationer. La'allakum tattaqun, måske vil I være gudfrygtige. Det er bevis på as-siyam. Og bevis på hajj. Walillahi 'ala an-nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila. Det er foreskrevet for Allahs skyld, for folk,
at de skal udføre hajj til Allahs hus, hvis de har råd til det. Og ham, som fornægter, Allah har ikke brug for dem i hele verden. Så det her, det er, som Sheikh rahimahullah, han har nævnt, at asl athani, den anden princip i de tre principper, det er at kende sin din med dets beviser. Og hvad er din? Det er islam. Og hvad er islam? Det er istislam. Hvad er istislam? Det er at underkaste Allah med at tawhid og med at adlyde Allah subhanahu wa ta'ala og have afsky og afstand fra shirk og dem, som begår shirk. Og så er der tre forskellige stadier fra den her din. Den allerførste stadie, det er hvad? Islam. Den anden, det er? Iman. Og den tredje, det er? Ja? Ihsan. Og så begynder han at nævne islam, iman og ihsan. Så allerførst har han nævnt islam. Hvad er islam? Islam, det har fem søjler. Det er shahadatu an la ilaha illallah. Og det er shahadatain, at ingen, der har ret til at blive tilbedt med sandheden, undtagen Allah. Og at Allahs, Rasul sallallahu alaihi wasallam, er Allahs sendebud. At man adlyder ham, og man har overbevisning over, at de ting, som han har kommet med, det er sandheden. Og man holder sig væk fra det, som han har advaret os imod. Og den fjerde ting, det var hvad? Jeg er allerede begyndt. Den fjerde ting, at vi kun tilbyder med hvad? Med tilbyder Allah kun gennem det, som Rasul sallallahu alaihi wasallam har tilbedt. Og så nævner han, efter shahadatain, så har han nævnt de andre beviser på for as-salah, az-zakah og hajj og as-siyam. Med det her, så afslutter vi vores dars i dag. Må Allah subhanahu wa ta'ala belønne jer. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os alle sammen ilmun nafi', ilm, der gavner os i den her verden og i den næste verden. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os blandt dem, som søger ilm og søger vejen til Jannah. Må Allah subhanahu wa ta'ala give vejen til Jannah let for os alle sammen. وصلى الله تبارك وتعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فعل التطوع غير لا جاب صدق إحساس وإحنا نحب الخير الخير ونقدم علينا لنا نحب الخير ونقدم للناس يبقى التطوع غير لا جاب صدق إحساس